Noget af det vigtigste for et samfund er rent drikkevand, og borgerne forventer helt selvfølgeligt, at det vand, der kommer ud af hanen, er af højeste kvalitet. Vi har besøgt Ishøj Strand Vandværk. Bjarne Gosvig, du er formand for teknisk udvalg her i Ishøj. Kan du fortælle os, hvor mange vandværker har vi egentlig? Ja, det kan jeg godt. Vi har et, og det er det, vi står på, Ishøj Strands vandværk. Det har i øvrigt haft 40 års jubilæum her i sidste sommer, i juni måned. Og der leverer vi ca. 100.000 kubikmeter vand fra om året. Og det er jo ikke meget i sammenhold med det vandforbrug, Ishøj skal bruge. Så derfor får vi vores vand, det største parten af vores vand, fra Københavns Kommune. Og der har vi så i den forbindelse, som nogen måske har hørt om, Torsbro Vandværk ligger ude i Torslunde, men det er Københavns Kommunes vandværk. Og herfra producerer man en rimelig stor mængde vand, omkring 9,5 millioner kubikmeter om året. Har vi grundvand nok? Ja, det har vi faktisk. Jeg ved godt, mange steder har der været skrevet i den senere tid i aviserne, at grundvandet er faldende. Det er faktisk ikke rigtigt. Grundvandet er de seneste 7-8 år stigende. På grund af den regnmængde og nedbørsmængde, vi har haft de senere år, er der faktisk grundvandstanden forøget med 25%. Nej, med 25 centimeter. Altså, vi har faktisk fået en grundvandsbestand, der er 25 centimeter højere end de sidste 7-8 år. Og i øjeblikket på Sjælland, der udvindes omkring 240 millioner kubikmeter vand per år. Og samtidig er der jo sket det, at man på landsplan er begyndt også at spare på vandet. Man har gennemgået større reparationer af vandforsyningsledningerne. Og det har blandt andet nedsat mængden af det vand, vi har brugt. Det har været omkring 28 millioner kubikmeter, man har hentet bare ved reparationer af vandledninger de senere år. Og man kan faktisk forøge vandforbruget med omkring 50%, og der vil stadigvæk være grundvand nok. Der er dog det at sige til det, hvis man kommer op på så stor en forøgelse, vil kvaliteten af vandet ikke blive særlig god. Hvordan er grundvandskvaliteten i dag? Ja, den er meget god. Det må man så nok sige. Og i den forbindelse, der kan man vel også sige, at vi tilsætter ikke ret meget klor her i Københavns Kommunes vandværker. Og det er også med til at gøre vandet meget bedre i kvaliteten. Hvor meget rent vand bruger en gennemsnitsfamilie cirka i døgnet? Ja, og det er jo så altid et problem, hvad er en gennemsnitsfamilie. Og det kan også være forskelligt fra den enkelte person til den anden person. Nogle bruger mere vand, og andre bruger ikke så meget vand. Men der er lavet beregninger, der siger cirka 150 liter vand per døgn bruger en voksen person. Så skal vi regne med, at to voksne og to børn, så ligger det vel på en små 500 liter i døgnet. Hvad koster en kubikmeter vand? Ja, det er jo noget af det, der måske er, at man skal være meget opmærksom på i tiden, fordi en kubikmeter vand er ved at blive rigtig dyr. Der er forskelligt, når man kigger på sin skattebillet, for eksempel ejendomsskattebilletten, så vil man se, det er delt op i flere ting. Der er noget, der hedder driftsbidrag for vand. Det koster 4,80 kroner per kubikmeter. Så har staten lige lagt en af de grønne miljøafgifter på. Det er en krone. Den stiger så frem til 98 med en krone per år. Og herudover, så er der vandafledningsbidrag, som udgør 5,65 per kubikmeter. Og så kommer momsen. Så i alt er vi oppe omkring 14,32 per kubikmeter, altså 14,32 kr. Per kubikmeter her i Ishøj. Så man skal nok tænke lidt over, hvor meget vand man bruger, fordi der er virkelig penge at hente, hvis man kan gå ind og lave nogle spareting. Hvad kunne man gøre for at spare på vandet? Der er flere ting, man kan gøre. Man kan jo selvfølgelig lige passe på, at hanerne ikke står og løber, mens man måske laver andre ting. Lad være at skylle af i rindende vand, det er et af de klassiske råd. Brusebad i stedet for karbad. Og måske også lade vandet løbe hele tiden, mens man står og sæber sig ind i forbindelse med brusebadet. Og der er også nogle steder, man har lavet nogle forsøg med lidt opsamling af regnvand. Det kunne måske også være en idé, man kan købe regnvandsbeholdere, der kan tage adskillige 100 liter vand, og som man måske kan genvinde. Men det er man så nok ikke så langt fremme med, som man har de helt store erfaringer. Hvis der er en hane, der står og drøber et sted, hvor meget kan det egentlig blive til? Ja, det bliver faktisk uhyggeligt store tal i løbet af et døgn. Hvis vi tænker os 10 sekunder, og der er 7 dryp,
så har man lavet beregninger på, at det bliver cirka 12 liter vand per døgn. Og det er temmelig meget. Det bliver sørme til nogle liter vand i løbet af en måned eller to. Så det er meget vigtigt at få repareret en hane, der står og drypper. Og her taler vi om 7 dryppe i 10 sekunder. Hvis dryppene forøges, så bliver mængden jo så også forøget tilsvarende. Hvad kunne man eventuelt bruge regnvandet til? Ja, man kunne bruge regnvandet måske, om ikke andet, som en form for toiletskyl igen. Og i den forbindelse skal vi også sige, at en del af regnvandet bliver allerede brugt nu. I det er cirka en tredjedel af det regnvand, der falder ned, det bliver genvundet i det, det siver ned og bliver til grundvand. Og der skal man så måske være opmærksom på i byerne, der er lidt mere asfalt, end der er ude på landet, og derfor er procentdelen ikke så stor, når vi taler byområder som landområder. Men på landsplan cirka en tredjedel kan genvindes. Poulsen, hvad er det, der sker her? Ja, her der står vi ved det, der styrer indpumpningen af vandet ud fra boringerne, der ligger her uden for vandværket. Vi har 2 boringer, der ligger her. Den ene ligger herude på græsplænen, og den anden ligger længere henne på jægerbuen. Og det her gammeldags snoretræk her, det er det, der styrer kontakterne til pumpen. Ud fra renvandsbeholderen, vi har herude i volden, der er der forbindelse herind til, sådan så vandspejlene de korresponderer, og der ligger så en gammel svømmer nede, der kører op og ned. Og når beholderen er ved at være tom, så lukker den automatisk op for indpumpningen, så vi får fyldt beholderen op igen. Hvad er proceduren ved vandindvinding? Ja, det har vi vist på den her plakat. Vandet bliver hentet langt nede i jordlandet, i kridtlagene her i området, ved hjælp af, at man borer et rør ned og sænker en pumpe ned indvendigt i røret. Vandet bliver så pumpet op igennem en slange og ført ind til vandværket igennem et rør. Ja, det første sted i vandværket, det kommer ind, det er i luftning eller iltningstrappen. Her på vandværket, der har vi fritfaldsiltning, hvor vandet bliver lukket ind i nogle bakker foroven, og så vælter ned. Her der er det vist ligesom en trappe. Derfra går det videre ind i filteranlægget, hvor der er opbygget et filter af sand, hvor af jern og andre opløselige metaller bliver udskilt. Og vandet går så videre igennem til en renvandstank, hvor det venter indtil det skal pumpes ud til forbrugeren gennem en stor trykpumpe. Så herfra går det ud i bynettet. Her i Ishøj, der har vi ikke nogen vandtårn, der klarer vi os alene med trykpumperne. Fungerer det lige så godt, som hvis man har et vandtårn? Det fungerer lige så godt, ja. For pumperne de kan omdrejningsreguleres, det vil sige, at de indretter omdrejningstallet efter det tryk, der er nødvendigt i det aktuelle øjeblik. Så det er ikke noget problem. Hvad så det for et brusebad, du har inde bagved her? Ja, det er i stedet for at have den iltningstrappe, der har vi så det, du kalder brusebadet. Det er et iltningsanlæg, hvor vi pumper vandet helt op i nogle metalbakker, og lader det så falde nogle meter frit igennem luften, således at ilten den bliver optaget, og det koldioxid, der skulle være i vandet, det bliver frigivet og damper ud gennem hullerne i bygningen. Og nu om lidt, så starter vi iltningsanlægget, og bakkerne derinde, så kan vi se, hvordan det ser ud. Det er næsten helt kunstnerisk med alle de farver på rørene. Har de nogen betydning? Ja, det har de da. Nu skal alt jo ikke være sort og hvidt, så det øverste rør deroppe, den mørkeblå, det er rørene fra råvand. Det er det vand, der kommer ind ud fra boringen, inden den er oppe i filteret. Og så går længere ned, så tager vi det grønne. Det er afløbsvand for skyllevand. Altså når vi har returskyllet filterne, så løber vandet den vej ud. Det grå, det er trykluft. Det bruger vi, når vi skyller eller renser filteret for at løsne materialerne, der ligger nede i sandlaget. Og det lyseblå, det er det rene vand, når det har været igennem filteret. Og det gule rør, det er skyllevand, der kommer igennem det.